Hej, løve! Så blev det oktober måned, og du er sikkert rigtig spændt på, hvad for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det altså kræve en personlig læsning. Så skal du lige klikke ned i hjørnet og sende mig en besked. Inden vi går i gang, så vil jeg lige starte med at fortælle jer, hvor I kan finde min prisliste, fordi jeg får rigtig tit spørgsmål omkring prislister, og det finder I altså under tjenester på forsiden, og der står der både, hvad for nogle ydelser jeg har, og hvad priserne er, og en beskrivelse af det. Er der noget, du mangler, så smid mig en besked, og så finder vi ud af at matche noget efter dit behov. Den 27. oktober, der kommer jeg til København til Halloween hygge. Og det går ud på, at hvis du er sådan en skabstarotter, som har nogle tarotkort, englekort eller nogle andre kort liggende derhjemme, som du gerne vil have lidt råd og vejledning af, hvordan kan du lære de her tarotkort at bruge, så er det altså en gratis workshop på Frederiksberg, hvor du kan få lidt råd og vejledning. Jeg vil komme forklædt som heks, og det vil være rigtig hyggeligt, hvis du kom som troldmand eller noget andet. Men det er et gratis arrangement, og det kræver bare, at du har noget kage med, så sørger mig og Sana for, for kaffen. Jeg tror nok, at det var alt det, jeg skulle sige, så lad os komme i gang, for jeg har trukket mange kort. Og du skulle helst ikke nå at falde i søvn derhjemme, mens jeg har den her læsning. Der kommer virkelig, virkelig til at være knald på for løvens vedkommende. Du starter lidt håbløst i energierne, fordi vi har fire bager, som altså, du kan næsten se, hvordan manden han er helt opgivende, og han kan ikke se skoven for bare træer, og han er lidt deprimeret, og selvom konen kommer med en kop fyldt med øl eller hvad der nu er i lækreheder i det her bager, så er han altså stadigvæk utrolig bekymret. Så der er altså nogen, der altså virkelig er bekymret over følelsesmæssige anliggender i deres liv her i oktober måned. Og det handler altså også om, at du skal slippe nogle gamle mønstre. Og hvordan gør vi det? Jamen det gør vi ved at blive, hængt på hovedet, skulle jeg til at sige, og se tingene i et andet perspektiv. Når vi har den hængende mand, så er der altså ikke den store udvikling. Så det går altså lidt langsomt. Det har gået lidt træt op til oktober måned. Men du bærer nøglen. Du bærer nøglen til, at du kan komme fri både her og her. Men det kræver altså, at du er villig til at anskue dit liv og din levemåde med en 180 graders vending. Og indtil du ligesom kommer til den her erkendelse af, at der er nødt til at ske noget adjustments, du er nødt til at lave nogle justeringer, så kommer der ikke til at ske en skid, så får du lov til at hænge derop. Så det er helt op til dig selv, hvor længe at du vil være i den her situation. Jamen altså, man skal høre sandheden fra børn eller klaverianter, det er ikke sådan, de siger. Nå, det var vist ikke helt sådan. Ni svær handler altså om den her depressive tankegang. Hun sidder på sit værelse, der er fyldt med bøger, så du sidder med viden selv. Du har al den viden, der skal til, du bruger den bare ikke. Eller du anskuer tingene i den forkerte vinkel. Så den måde, du ligesom kan komme ud af den her kattepine på, det er ved at åbne øjnene og så kigge ud af vinduet og få de her nye idéer, for der skal altså til at ske noget andet. Det er forfærdeligt at være i den her depressive tilstand, det er der ikke nogen, der kan holde ud. Og i øvrigt, når vi har de ni svær, så har vi også en tendens til at være mere, beskyttende. Så når folk de kommer med deres omsorg, så bliver vi sådan, gå væk, altså jeg kan slet ikke have det, gå væk. Så pas lige lidt på, at du ikke bliver lidt for offensiv, eller hvad hedder sådan noget.
Mønternes dronning, hun kommer altså med en grounded energi og en jordnær energi. Så til trods for, at tingene er sådan lidt spændt op, så jo mere du ligesom får fundet en løsning på det her indre dilemma, som du befinder dig i, så bliver du altså mere og mere grounded. Du kan se den her lækre stol, hun sidder i, der er altså stadigvæk, altså den lever i bedste velgående, fordi den har altså placeret rødderne stadigvæk nede i jorden. Så du er altså enormt jordnær, når det er sådan, når du kommer ned heroppefra. Så er det ligesom om, at så kan du sgu mærke dig selv, og så kan du mærke verden omkring dig. Og så begynder tingene at flyde, og prøv lige at se den kasse med penge herovre. Så det kommer også til at gå tjept med økonomien. Vi har bærene, det hedder vindruer, og så har vi æbletræet op i baggrunden. Og der er også nogle bær her. Jeg ved ikke, om det er brombær eller hvad. Men der er i hvert fald masser af frugt på det her træ, eller på det her kort. Og frugter er symbol på, at man er særlig befrugtelig. Så står du i den situation, og helt vil gerne vil være gravid, eller dig og din partner gerne vil have et barn, så er det altså nu, der skal smøres, skulle jeg til at sige, og gøres. Vi har alle dyrene, som virkelig viser en masse hengivenhed og kærlighed til hinanden. Så husk altså at vise noget omsorg for de mennesker, som hjælper dig i den her periode. Og jeg vil sige, særligt mens du hænger her. hvad hedder det? Det næste kort, du har fået, det er Stavenes knægt. Og Stavenes knægt, han er endelig klar til at træde ud af offerrollen. Og gøre noget ved problemerne. Han skal op og bekæmpe den her drage. Så hvad er det du skal bekæmpe? Hvad er det du er bange for at se i øjnene? Hvad er det du frygter? Måske skal du til jobsamtale. Måske skal du er du kaldt til møde med chefen. Og det er det du er bange for. Men det korte af det lange, det er, at heksen her har taget sin røde kappe på, og rød handler om begær, det handler om at være målsat, og det handler om at være handlingsorienteret. Så du er fuldstændig ligeglad med, hvordan vejret er. Der skal bare knokles og handles. Og så har vi de to bjerge heromme i baggrunden, og jeg plejer at sige, at når det er sådan, at vi har bjerge, så er det et symbol på, hvordan tingene nogle gange virkelig går op ad bakke, og så lige pludselig begynder det altså bare at flyde som olie hele vejen ned, og så skal vi lige op ad bakken igen, hvortil at tingene kan køre. Så der kommer altså til at være lidt ups and downs her i oktober måned, men det er ikke noget, du ikke kan håndtere, fordi hvad hedder det? Nu kommer det sidste værste kort, og så har jeg kun gode kort til dig. Det er, at du skal være opmærksom på djævlen. Djævlen, han kommer altid og tager os på, når vi mindst venter det. Han kommer for at snyde os og for at bedrage os. Så jeg har altså lyst til at sige til dig, i forhold til den her kamp, du er i gang med, tag dig i agt for, at alt ikke helt bliver lagt ud som, eller det ikke er sandheden, der nødvendigvis kommer ud. Tag ikke imod det bedste tilbud. Hvis det lyder for godt til at være sandt, så er det for godt til at være sandt. Og du skal virkelig være opmærksom på det her i oktober måned. Så er du ved at indgå en handel, en forretningshandel, med en hel masse penge, hvor samarbejdet bare lyder helt igennem fantastisk, så har jeg altså bare lyst til at sige til dig, stop lige op og mærk efter, er der måske en hage ved det her? Hvad hedder det? Apropos hele den her sag med Danske Bank, det er et typisk eksempel på hvordan djævlen ligesom kan komme og mænge os til jorden. Nu har jeg altså også sagt det værste, og det ved jeg godt, det var slemt nok, men men der skal træffes en beslutning. Der skal træffes en beslutning for at du kan få glæden ind i dit liv. Vi har solen.
Hvad hedder det? Og i øvrigt har du allerede truffet beslutningen, fordi at der er ramt pletskud for UBH her lige i lige midten. Og det giver dig altså en sejrsfølelse uden lige. Det giver dig mod på nye udfordringer. Så hele den her situation, uanset hvor meget du er ved at skide grønne grise, undskyld mit franske, så kommer du altså i den grad til at sejre. Også selvom, at det hele, det er sådan, altså, det er lidt træls at hænge her, og her har du ligesom hængt rimelig længe. Men den epoke er ligesom slut i dit liv. Nu skal der tages nogle beslutninger, nu skal der handles, og så du kan få noget glæde, og du kan få noget lykke ind i dit liv, så du virkelig kan mærke den her sejrsfølelse. Og så har vi verdenskortet til sidst, og verdenskortet kommer med en afslutning af en cyklus. Så ved, at når oktober måned er slut, så er du ude af den her hængte situation, og så har du overtaget eller genvundet balancen i dit liv. Ready, set, go handler om, at nu skal der altså bare handles. Det kommer virkelig til at ske her i oktober måned. Så har du fået alkemi. You have the mate's touch right now, and every project you begin turns to gold. Så det her med, at det ikke bare er du mindset, altså selvom det måske er lidt angstprovokerende og skal se den her drage i øjnene, så kan du opnå, hvad du vil her i oktober måned. Blessed chance handler altså om, at du bliver velsignet af universet. Make a wish, det er altså åbenbart en genganger her i oktober måned. Den har jeg tror faktisk ikke, der er noget tegn, der ikke har fået det her kort, men make a wish handler altså om, at du skal gøre op med dig selv, hvad er det, du ønsker. Det, du ønsker, skal du få. Så det er bare et spørgsmål om at ønske det nok. Self-employment. You are a born entrepreneur, and your business is surrounded by magic opportunities. Så virkelig, altså til jer forretningsfolk, som kigger med derude, der altså, I skal lige være opmærksom på, at der er nogen, der godt kan snyde jer fra højre, men der er virkelig, virkelig udviklingspotentiale her i oktober måned. Tranquility handler altså om at trække stikket og gøre noget, der er godt for dig. I det her tilfælde, der har havfruen fyldt badekarret, men det kan være et lækkert fodbad, det kan være, at du tager en tur til massør eller får ordnet håret. Så har vi friendship. Friendship handler altså om, at du skal gøre brug af din venskab, og du har en masse fantastiske venner. Måske endda tage telefonen og ringe til en gammel ven, som du har tænkt på her den seneste tid. Og så har vi soulmate relationship. Så der er altså virkelig nogen, som har deres partner på sidelinjen, som virkelig hjælper dem igennem den her lidt nedadende situation. Så har vi time and tide, som handler om at forene følelserne, ens følelsesliv med alt det, der foregår i dit liv, altså med dit arbejdsrelationer og dit familieliv. Og det kan nogle gange være en svær balancegang, hvor der virkelig er store følelser på spil. Water flight handler om at være flydende, så der er altså mange følelser her i oktober måned, men der er også store beslutninger, der skal tages. Og soul cage handler om, at nu skal du altså redde dig selv. Du skal redde dig selv, fordi det her, det er en træls situation at være i, og det er dig, der har nøglerne til at komme ud af den her situation. Og for at du kan komme ud af den her situation, så skal der handles, så skal der træffes nogle beslutninger. Ja, øj, sikke en masse, jeg får sagt på én gang. Jeg har selvfølgelig også trukket en krystal, der skal hjælpe dig, og du har fået to. Du har fået en moldavit, ukonventionelt, altså forfærdelige ord i øvrigt. Dine unikke kvaliteter er en vigtig del af dit livsformål. Det er okay at være og føle sig anderledes end andre, apropos mit brøvleri. Så har du fået en sugilt, jeg håber det er rigtigt udtalt. Vedkend dig din guddommelige kraft. Skift din afhængighed af med at behage andre ud med selvsikkerhed og styrke.
Så hele det her med at få den her yes-følelse, hele det her med at afslutte den her cyklus, du er i, for at du kan få harmoni og balance ind i dit liv, og hele det her med at tage kampen op. Løve, det var, hvad jeg havde til dig i den her omgang. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk oktober måned. Smid en besked til mig, hvis du ønsker at få en læsning. Og ellers så ses vi i november måned til endnu en læsning. Tak fordi du fulgte med. Hej hej!